De fleste dokumenter i Rigsarkivets samlinger er på papir, som er et sart materiale. Det kan brænde, rødne, få svamp, suge væske, insekter kan æde det, det kan foldes, krølles og rives i stykker, og det kan gå i kemisk opløsning. Skismet er, at papir passer man bedst på ved ikke at bruge det, men dokumenter, der ikke bruges, er død kapital. Derfor opbevarer og plejer Rigsarkivet alle sine dokumenter godt, men sikrer samtidig, at de i videst mulig omfang bruges og nyttiggøres på forsvarlig vis. I 1845 stævnede et skib for fulde sejl ud på det Indiske Ocean med kurs mod København. Med ombord i lasten var kasser med gamle danske dokumenter helt tilbage til 1670. De stammede fra Fort Dansborg i Trankebar i det sydlige Indien. De frøndede dokumenter kom fra fortets varme og fugtige sekretariatskontor, hvor svamp, råd, termitter og bogorm havde bidraget til papirets forfald. Danmark havde just solgt sine kolonier i Indien til det engelske handelsselskab East India Company. På sejlturen over oceanerne har havgus og havskum samt matrosers skubben og masen i lastrummet bidraget til dokumenternes forfald på den næsten et år lange rejse syd om Afrika til København, hvor dokumenterne blev overdraget til Rigsarkivet. Nogle få forskere har siden med svigtende held forsøgt at bruge de ældste dokumenter, men tilstanden er nu så nedbrudt, at Rigsarkivet har måttet spærre for udlån. Rigsarkivet har næsten 500 km dokumenter. Stilles de ved siden af hinanden på motorvejen, når de næsten fra København via Middelfart til Hjørring. I så enorme mængder papir vil der være mange skader. Faktisk for mange. Skal alle skader repareres, vil det tage en konservator ca. 40.000 år. Og det er ikke muligt. Og hvad gør man så? Ja, i dag digitaliserer Rigsarkivet skadede eller truede dokumenter. I disse år er Rigsarkivet i fuld gang med at få arkivalierne, der blev sejlet hjem fra Indien, stabiliseret hos konservator og dernæst digitaliseret, så de snart for første gang nogensinde kan stilles til rådighed for forskning, men kun i digital form. Dette er et eksempel på, hvorledes konservering og digitalisering i samspil sikrer bevaring og tilgængeliggørelse af nedbrudte og utilgængelige arkivalier, så det kan åbnes for helt nye forskningsmuligheder. Dokumenter kan være meget uhåndterlige. For eksempel hvis de har mange løsthængende sejl, eller hvis de er hårdt sammenfoldet. Det kan være middelalderdokumenter eller store kort og tegninger, og det kan også være pragtbind med possemanger og sejlkapsler i ædelmetal. Ved digitalisering af disse dokumenter skal der bruges særligt udstyr og en konservator til håndteringen. Nogle dokumenter er ulæselige. Det kan skyldes afbleget blæk eller mørkfarvning af blæksyre, som gør papiret skrøbeligt som brændt papir. Med en ny spændende teknologi kan der i samarbejde med konservatorer skabes læsbare digitale kopier af ulæselige dokumenter. Med avanceret udstyr filmes en side ved op til 20 forskellige bølgelængder af lys inden for det ultraviolette og infrarøde område af lysskalaen. Med software kan disse billeder optimeres til en læsbar digital kopi. Meget svært nedbrudte dokumenter kan, til trods for stabilisering hos konservator, gå helt i stykker efter digitalisering. Der er i så fald tale om en sidste øjebliks redning af dokumenternes information, inden originalen går til grunde. Digitaliserede dokumenter har nogle fordele. Brugere i Grindsted, Rønne, Torshavn og Nuuk og andre gode steder i hele verden kan læse dokumenterne på computer hjemmefra, i stedet for på en af Rigsarkivets 4 læsesale. Dermed spares originalen for mere slid. De digitale kopier kan læses med alle de værktøjer, der er til rådighed på en moderne computer, forstørrelse, ændring af farver og kontrast, filtrering og lignende, så læsbarheden forbedres. Skulle originalen gå tabt, er der en digital kopi som erstatning.